好味啊！Thank you.
Ah, mi piano. Wah, pendengar. Oknum. Hal mantan. Hal kurang. Nampak apa?
Så klip min bog, og du følger lige, så kommer der en lille op, der er du er subscribe, det er jo den lille, den lille, subscribe, jamen det er min lille, der følger det overdaget, okay? Det er kan man og det er lidt rart. Bye bye.